Ja, vi er inde i vores telt nu, og det er meget rodet lige for tiden, men I får lige en lille hurtig præsentation. Hanna og Mira, de sover over i denne her side. Der sover de. Og herover der har vi så vores tøj og vores legetøj og alle de ting, vi skal bruge på stranden og så videre. Jette og jeg, vi sover så herover. Og hvis jeg bakker lidt, så kan man se hele teltet. Hvis jeg bakker en lille smule sådan her, der er sådan en rigtig god plads. Herhenne, der har vi så vores spisekammer. Zup. Meget praktisk. Vores køleskab her. Og når jeg bakker lidt ud, så har vi teltet udefra. Og så har vi et lille bord her. Hanna og jeg skal til at lave frokost nu. Vi skal lave nogle forskellige varme retter og noget kold frokost. Og Jette og Mira, de er ude at køre en tur. Og her har vi teltet lidt oppefra. Og hvis jeg bladrer det tilbage igen, så har vi udsigten herfra, hvor vi sidder, har vi så vores dejlige udsigt ud over en skøn sø.